Vi har fået lov at komme på besøg her i Herslev Bryghus. Og jeg sidder med brygger Tore Jørgensen. Og Tore, hvad lavede du, før du blev brygger? Jamen, jeg er uddannet landmand og flyttede hjemmefra som 16-årig og kom ud og tjene bønder. Og arbejdede i Tyskland og i England. Blev færdiguddannet som 22-årig som agrarøkonom. Og så jeg følte den slagne vej og var ude og være driftleder på forskellige steder. Og så blev jeg selvstændig landmand bagefter og havde et stort landbrug ved Djernlund. Lavede masse grise, altså et industribrug og stort markbrug. Og ja, det var en stor virksomhed, væsentligt større end Herslev Bryghus er i dag. Så det er sådan set den hovedbaggrund at være og arbejde som landmand. Og det gjorde jeg til, at jeg var 35 år. Så det var min første del af min erhvervskarriere. Og kan du huske, hvornår du fik interesse for øl og brygning? Altså min interesse for øl har været der altid, ikke også jo? Men den blev rigtig skærpet, fordi det landbrug, jeg arbejdede i Tyskland, der producerede vi humle. Og kulturen omkring øl der var jo det var en helt særlig kultur. Der var tre ting, der var vigtige her i livet. Det var øl, fordi man producerede humle, ikke også jo? Og så var det masser af hårdt arbejde. Og så var det, at man troede på Gud. Altså kirken havde også helt vildt stor betydning. Så det var en særlig oplevelse for mig. Og der fik jeg i hvert fald kendskab til, at øl ligesom kunne være en central del i folks liv. Og senere, da jeg arbejdede i England, så var det jo sådan, at når man gik ud og drak øl på pop, så var der et kæmpe udvalg af forskellige øl. Så fra at komme fra Danmark af, hvor man kunne på det tidspunkt drikke en slags øl, og det var en pilsner på 4,6%, så oplevede jeg i England, at altså udbuddet af øl var enormt, og øl var ikke bare øl, der var virkelig smagsvarianter. Hvor inde i England var du? Jeg var i Norfolk, så det var virkelig på landet derude. Og det var, man kunne sige, det var, hvis det var i Danmark og Vestjylland, så kunne det være lidt ensomt og lidt. Sådan at bo totalt ude, ikke også, men man skulle køre ganske få kilometer, så var der de her 10 popper, ikke også, og alle mødtes der på poppen, ikke også, så der var helt vildt socialt liv også omkring øl, altså. Ja. Og hvor er vi henne i tid, da du var i England? Jamen det er jo rigtig mange år siden. Jeg var jo jeg var 19 år. Ja. Så det er 30 år siden. Okay. Og hvornår var du i Tyskland? Det var, da jeg var 17, så det er mange år siden. Efterfølgende har jeg også været i England og arbejdet på et mindre bryggeri i forbindelse med, at jeg skulle starte Herslev Bryghus. Fordi jeg vidste ikke så meget om øl dengang, da jeg skulle starte Herslev Bryghus. Så der arbejdede jeg på et lille bryggeri i Edinburgh og fik rigtig meget viden og erfaring og kendskab til at brygge øl, ikke i stor skala, men som mikrobryg. Var du ansat på bryggeriet? Som praktikant. Ja. Så som helt voksen mand fik jeg lov til at være praktikant, og fik lov til at vaske crustacea, og fik også lov til alt det sjove, ikke også? Men blev, altså, det var også en oplevelse. Fra at have været ejer af en virksomhed og skulle sætte en masse i arbejde, så kom jeg helt ned og var den laveste her kæde. Det var også sjovt, en oplevelse. En slags fejdreng. Ja, det var jeg. Ja. Og må jeg spørge, hvordan finansierede du det? Hvordan? Jamen jeg var i den situation, efter at have solgt det her store landbrug, så var jeg relativt økonomisk uafhængig. Så jeg havde en periode på halvandet år, hvor jeg det eneste, jeg skulle, det var sådan set at sætte mig ind i, hvordan man brygger øl og etablerer et bryghus. Så jeg havde en lang periode uden indtjening, men jeg havde også muligheden for det, og det gav ikke rigtig meget, fordi hvis man engagerer sig 100% på én ting i et år for eksempel, så kan man jo nå rigtig langt. Og kunne du trække på din erfaring fra landbrug på nogen måde? Ja, det kunne jeg i høj grad. Man kan jo sige, at sådan umiddelbart ligger det langt væk fra hinanden, altså ølbrygning og landbrug, men altså hele råvaredelen, den stammer jo fra landbruget, ikke også jo. Så på den måde havde jeg et godt kendskab til råvarekvalitet, ikke også jo. Og det er jo meget også råvarerne, der skaber det gode produkt, for os er det i hvert fald. Derudover så det med at drive landbrug, det er jo noget med at arbejde med noget levende, noget organisk, ikke også? Man sår et korn, og det spirer op, og man følger det og høster det igen. Og det er lidt en proces, der er, man forsøger at styre lidt, men det er også meget ude af ens hænder at styre det. Og det er det nok, sådan er det nøjagtigt også med en øl, at man brygger en øl og sætter den i gang, og man sætter den til at gære.
og man forsøger at styre det, men det udvikler sig også sig selv, og man skal ligesom have det her samspil med det levende og det organiske. Så på den måde minder det rigtig meget om hinanden. Og så er der også det rent forretningsmæssige, at det er jo begge dele af små virksomheder, hvor landbrug er jo også en lille virksomhed, og hele det der styringsmæssige med at drive lille virksomhed, det er også meget det samme. Ikke? Også, det er meget forskelligt, fordi det landbrug, jeg drev, det var jo masseproduktion, og det vigtigste var at lave en ensartet vare. Hvorimod her, når vi brygger øl, så er det jo, så forsøger på at lave det allerbedste, og vi virkelig lægger os i en niche, ikke også jo. Så på den måde er det rigtig forskelligt. Og vi var heller ikke så kundeafhængige dengang. Vi havde jo fôrstoffen og slagteriet, vi solgte til, så som landbrug, ikke også jo. Her har vi jo flere hundrede kunder, og vi skal servicere hver enkelt kunde, så det er også rigtig forskelligt. Og jeg ved, du har ikke helt forladt landbrugsdyrkning, fordi du dyrker korn. Det vil jeg gerne vende tilbage til lidt senere. Jeg skal lige vende tilbage til din fortid. Ja. Jeg vil også lige vide, hvor længe var du i Tyskland, og hvor i Tyskland var du henne? Jeg var i der, hvor man dyrker humle, ikke? Også nede ved Bamberg i Sydtyskland. Og jeg var der et halvt år. Det var både hos en familie, hvor der boede tre generationer, en meget kristen familie, hvor bedstemor var i kirke hver morgen, ikke? Også jo inden hun lavede morgenmad til os. Der hvor jeg kommer fra selv, det er sådan en intellektuel familie, hvor man ikke tror på Gud på nogen måde, men tror på det mere videnskabelige, og en typisk dansk kernefamilie uden så meget kontakt til alle. Så jeg ramte virkelig i et familiemønster og en kultur, som var helt anderledes end den jeg kendte fra Danmark. Så det lyder som om, der har været sådan en rød tråd, noget med øl, eller udenom, eller er det en efterrationalisering? Ja, det er sådan lidt en efterrationalisering, fordi det, jeg godt kunne lide, det var at drikke god øl, ikke også? Og det er der jo rigtig mange, der kan, men det er også ligesom det bedste udgangspunkt for at lave et bryggeri, det er jo, at man kan lide øl, ikke også? Men den røde tråd kan måske være, at kvalitet, uanset om det ligesom er en standardkvalitet, men det med kvalitet har været slået, altså optaget mig meget altid. Og det får mig så til at spørge, hvad fik dig til at beslutte at blive brygger og bryghusejer? Ja, der er et lille spring fra, at jeg var landmand, til at jeg startede Herslev Bryghus. Fordi jeg uddannede mig på RUC til civiløkonom efter landbruget. Fordi jeg havde regnet med, at jeg var lidt træt af det her, at man som lille virksomhedsejer skulle være dygtig til personale, man skulle være dygtig til økonomi, og man skulle være dygtig til at sælge håndværket eller det at producere noget. Ikke? Også jo. Og det kan godt være frustrerende i gang imellem, at man skal kunne sætte sig ind i alle de ting. Så jeg ønskede sådan set at læse økonomi og komme ind og sidde ved et skrivebord og kunne specialisere mig og koncentrere mig om den økonomiske del af det at drive virksomhed. Og så jeg uddannede mig og fik job som investment controller. Og fandt ud af i løbet af 4 måneder, at slipset strammede, og det skulle ikke være det alligevel. Så det der med at tro, at det grønner over på den anden side, det er ikke altid rigtigt. Og så var det, jeg ikke vidste. Jeg så vidste simpelthen ikke, hvad jeg så skulle kaste mig over. Så det var lidt en tilfældighed. Jeg gik nogle år, hvor jeg lavede forskellige hegnsarbejde, tømmerarbejde, og ja, hvad der nu kunne holde mig i gang. Så sagde sagde Lars, som jeg kender rigtig godt, at jeg skulle plante rødvin ude på, eller producere rødvin og så lave nogle stokke ude på der er nogle marker her til den gård, jeg bor på nu her. Og da han sagde det, så vidste jeg, at altså det med rødvin, at jeg kan rigtig godt lide rødvin, men øl, det er ligesom, det er mere mig, ikke også? Det er sådan mere min, sådan den måde, jeg tænker på, ikke også? Og det er jo også dansk, ikke også? Så da han foreslog det, så var jeg helt sikker på, hvad det var, jeg skulle, og det skete altså i løbet af 2 timer. Fra ikke at vide, hvad jeg skulle, til at være helt sikker på, at hvis det kunne lade sig gøre at starte brødderi, så var det det, jeg allerhelst ved her i livet. Så det lyder nærmest sådan en åbenbaring. Ja, det var lidt småreligiøst. Ja. Ja, okay. Og hvor er vi henne i tid her? Det er for, den kom for 9,5 år siden her. Ja. Og så brugte vi det her et år, halvandet på at gøre det muligt, ikke også jo, at starte Herslev Bryghus, og så Herslev Bryghus har eksisteret i 8 år.
Og du siger, du tog beslutningen i løbet af et par timer. Hvor langt var der så fra tanke til handling? Havde du allerede stedet her? På det der tidspunkt? Havde jeg stedet, hvor okay. Vi boede, altså et rigtig godt bosted, hvor det er en lille gård, og fantastisk at bo i Herslev, tæt på vandet, og tæt på Roskilde, og tæt på København, og i Lejre Kommune, og sådan nogle ting. Så det var vi rigtig glade for, ikke også jo. Og der var mulighederne, der var lokalerne, ikke også jo. Så altså, hvis man ved, hvad man gerne vil, så er det jo, altså, hvis man bruger den første time på åbenbaring, så kan man jo starte derefter, ikke også jo. Så det var din tanke, at du ville drive landbrug i et eller andet omfang? Allerede der? Altså, fordi jeg altid har været landmand, så var det svært at slippe landbruget helt. Så det var et fritidslandbrug. Nu er det jo en del af, nu er det jo blevet et rigtigt landbrug, men det var et sted, jeg boede, hvor der var jord til, og jeg drev lidt landbrug i fritiden. Okay. Hvordan bliver man brygger, eller lad mig hellere spørge, hvordan blev du brygger? Altså, du var i Edinburgh, og hvad har du ellers gjort for? Altså, jeg har brygget øl selv, ikke også, i bryggerset, ligesom der er så mange andre, der gør på det der hobbyplan, ikke også, jo. Så sådan en vis kendskab til det havde jeg, ikke også, jo. Men så ringer man jo rundt og spørger til folk, ved du noget om det her? Og så svarer de en, og efterhånden, så, når man gør det mange gange, så er det jo det, der hedder, at man får opbygget et netværk, ikke også, jo. Ved at spørge folk om noget, og de svarer en, og så rigtig meget netværksopbygning og viden fra det, ikke også jo. Jeg løb ind i Jørgen Sonne, som havde været med til at starte Ørbæk Bryghus, og var blevet arbejdsløs lige der, så vi bryggede også hjemme hos ham, og han var rigtig dygtig, og han var med til at starte Fur Bryghus, og så kunne jeg byde lidt ind med lidt økonomisk sparring omkring det, fordi det var ligesom min stærkeste side på det tidspunkt. Og så sådan rigtig meget med netværk, og inden for brygverdenen, det er en rigtig meget åben verden, og meget folk er villige til at fortælle næsten alt, så det gik faktisk forbløffende nemt. Hvad er forklaringen på, at man har så meget erfaringsudvikling inden for bryggerier? Ja. Altså, nu er det jo en ny branche, ikke også? Altså, man kan sige, at det er en rigtig gammel branche, men det er jo så alle industribryggerierne, der er rigtig gamle, ikke også? Men nu, det her med mikrobryg, det er jo nyt, ikke også? Det vil sige, at der har været rigtig mange, der har været lidt på bar bund og ikke vide, hvad de skulle gøre. Så de har også ydmyg over for nye, der spørger. Og så tror jeg også, det med øl, hvis du sammenligner en, der drikker vin, og en, der drikker øl, og hvis vi tager det sådan lidt klichéagtigt, ikke også, så er dem, der drikker vin, de er lidt fine, og de er lidt tilbageholdende, og de holder lidt på etiketten, ikke? Hvorimod dem, der drikker øl, det er jo socialt, og det er mere ligefremt, og mere folkeligt, ikke også. Så der er simpelthen også noget ved selve produktet, der gør, at det opfordrer til åbenhed, altså, og at man er ikke påtaget, man er bare mere lige ud af posen. Så lærer du nyt hele tiden, vil du sige? Ja, altså det gør vi hele tiden. Og hvis man siger, at man ikke lærer nyt, så er man færdig jo sådan set. Så vi er ikke kun på vej, ikke også? Og jeg kan se masser af ting, vi gerne vil og skal. Du har berørt det lidt, men hvad fik dig til at beslutte at blive brygger og have dit eget bryghus? Sådan for alvor. Det var det der med kvaliteten, jeg sagde, ikke også? At det ligesom havde været en rød tråd. Fordi da vi producerede svin, ikke også, en del svin, så der legede jeg også med tanken om, at det var da irriterende, at vi lavede alle de her gode skinker, og så sendte vi dem til Italien, og så videreforarbejdede de dem sådan, så at produktet blev altså unikt, ikke også jo. Hvorfor gjorde vi ikke det herhjemme? Det blev aldrig til noget, vel. Og nu producerer jeg korn her på landbruget, ikke også jo. Så det er jo, korn er jo én ting, ikke også, og det kan man gøre sig rigtig umage med at lave det bedste korn, man nu synes, man kan. Men det at videreforarbejde det og få lavet det helt færdige produkt, som man får lov til at præsentere over for forbrugeren, det er der altså en rigtig stor tilfredsstillelse i. Hvor meget korn producerer I selv? Vi har 30 hektar, ikke også? Og på nuværende tidspunkt, der har vi lavet sådan, at vi har 2/3 med korn og 1/3 med brak, som får sædskiftets motor ved at lave den her 1/3 med brak. Så vi producerer 1000 tønder korn, 1000 tønder maltbyg om året. Og jeg har hørt, I er lige ved at være økologiske. Vi er økologiske nu. I er økologiske, ja. I er omlagt simpelthen. Vi er omlagt til økologi, ja. Og så er det vel indlysende, men jeg spørger alligevel, hvorfor har I gjort det? Altså, da vi startede bryggeri for 8 år siden, der kunne vi godt tænke os at have et
at alle vores øl var økologiske. Men dengang var det, at hvis man skulle have den bedste kvalitet af råvarer økologisk, så blev udvalget rigtig snævert, og så kunne vi ikke lave de øl, som vi gerne ville af den her af den kvalitet, altså, fordi råvareudbud var der ikke. Nu er der så sket det, at det, at ting er økologiske, det bliver væsentligt mere naturligt. Der bliver meget, altså ligesom forbrugeren oplever, at der er større udbud af økologiske varer i butikkerne, så er det også, at dem, der skal levere til os med humle og med det mad, vi ikke selv køber, de eller ikke selv producerer, der er også meget større udbud, især af humle. Og det vil sige, nu kan vi producere al vores øl økologisk, og stadigvæk holde den umiddelbare smagskvalitet, som vi ønsker. Hvilke mængder råvarer forbruger I hvert år til ølproduktion? Det har jeg ikke lige talt, men vi kan producere al vores basismalt. Altså alt det, der ligesom er grunden, altså den største mængde af malt i ølet, basismalten, den producerer vi selv. Så er der specialmalte, som hvis vi skal have noget chokolademalt eller noget særlig rød malt eller noget, det køber vi så økologisk udefra, ikke også jo? Og vi bruger cirka et halvt tons humle om året, som humlen, som giver bitterheden til øllet. Og det kan vi ikke selv producere, og der er ikke nogen, der producerer det sådan i større mængder i Danmark. Så det er sådan noget, vi køber fra Tyskland, og vi køber det fra England, køber fra Tjekkiet, vi køber fra New Zealand, og vi køber fra USA. Der, hvor vi kan få de der økologiske humler i den smagskvalitet, vi gerne vil have. Og nu er du allerede inde på det. Måske skulle vi tage det helt elementært. Hvordan brygger man øl? Ja. Kan du sådan tage os igennem processen? Det er sådan helt kort, ikke også? Ja, ja, og det er jo en meget simpel proces, som man kan lave derhjemme, ikke også? Men kornet, man dyrker på marken, det bliver, der starter man spiringsprocessen, det vil sige, at kimet i kornet får stivelsen til at blive til kortere sukkerstrenge, sådan så at i stedet for stivelse bliver det til sukker. Og det sukker trækker vi så ud af kornet, ud af malten, og det er sukker, vi skal videre forgere til alkohol. Så op i sikaret med al malten trækker sukkeret ud af malten og kommer det over i kedlen. Over i kedlen skal det så koge, og der tilsætter vi humle, og vi tilsætter noget humle, når vi lige starter med at koge, og så tilsætter vi noget humle løbende, og vi tilsætter også noget lige inden det stopper med at koge. Og det sidste, vi tilsætter, det er det, der giver aromaen til øllet, og det første er det, der giver den der grundbitterheden til øllet. Ja, og man bruger jo humle har brugt humle for at konservere vandet i gamle dage. Så det er ligesom et elgammelt konserveringsmiddel. Så har man fået noget af, at det også smager godt. De store industribryggerierne, de bruger det kun som smagstilsætning. Vi bruger det stadigvæk som konservering af øllet, fordi vores øl er jo ikke pasteuriseret, så det er et frisk produkt, og derfor er vi afhængige af, at vi kan bruge humlens evne til at holde det her vand øl holdbart i lang tid. Når det er færdigt med at koge, så køler vi det ned over et gærkar, tilsætter den gærstamme, vi nu ønsker at gære den her særlige øl med. Det gærer så mellem en uge og to uger for vores normale øl. Køler det, gæren falder til bunds, det står og modner et stykke tid, og derefter så er det tappet klart. Og så det bliver ikke filtreret, og det bliver ikke pasteuriseret, så det er altså et frisk produkt, vi laver. Og hvor meget brygger I ad gangen? Og kan I brygge flere slags øl på samme tid her? Ja, altså vi brygger cirka 4 gange om ugen. Ja. Og vi brygger 2400 liter per gang. Så vi kan brygge 4 forskellige øl på en uge af de der cirka 2400 liter. Og nu talte du om, at du havde været hobbybrygger også, ja. Hjemme i bryggersæde. Ja. Er der en kritisk masse? Altså, hvor lidt øl kan man brygge? Er der noget? Man kan godt lave, altså når man er hjemmebrygger, så brygger man typisk 20 liter ad gangen. Okay. Og det kan man også gøre. Men der er sådan en kritisk masse rent, hvis man skal gøre det kommercielt. At om du brygger 20 liter, eller om du brygger 2400 liter, det tager lige lang tid. Så som kommercielt, så skal man op i en vis størrelse. Og det vi ligesom, det dilemmaet kan være, ikke også, det er, at hvis man går op i rigtig stor størrelse med hvor meget øl man producerer, så går det ud over variationen, fordi så laver du et bryg, og så er der rigtig meget af det, og så har du ikke mulighed for at have så mange bryg inde i så mange forskellige øl at lave. Og variation er jo også rigtig vigtig, når man er mikrobryggeri.
Hvis man har et rigtig lille brygværk, så kan du jo lave 10 forskellige øl på en uge, hvis man har tanke nok. Men så kræver det meget arbejde, ikke også? Så det er sådan en kombination af, hvad massen er i forhold til, hvor mange varianter man kan have. Hvor længe gik der fra I begyndte, altså startede bryggeriet op, og til I sådan fandt jeres gænge, hvis man kan kalde det, i forhold til produktionen? Ja, men da jeg startede, så var meningen jo, at jeg ligesom skulle brygge en dag og tappe en anden dag, og så købe mølle en tredje dag. Så det var lagt an på, at det skulle være helt, helt småt, og det skulle være mig selv, og ikke ligesom det er i dag. Jeg havde købt et brugt bryganlæg fra England, så det var virkelig lille skala, vi startede i. Det var rentabel produktion fra starten af, så det gav overskud fra dag i dag. Og vi ramte også det her fantastiske sted, hvor at alle ønskede bare øl, ikke også? Så der var, jeg tappede øl og satte det her ude i butikken, og så forsvandt det bare lige så hurtigt. Men allerede i løbet af en uge, 14 dage, så ansatte jeg den første mand til at hjælpe mig. Og så har vi efterhånden de penge, vi har tjent, har vi så lad være med at tage dem ud, men har dem ladet dem blive i bryghuset. Så vi har haft en god økonomi fra dag 1 af og ind til i dag. Og vi bryggede de der 600 liter per gang til det første bryganlæg, og nu brygger vi så 2400 liter og har væsentligt bedre faciliteter til at lave øllet. Og da vi startede, der den kvalitet af øl, vi lavede, var... Altså, hvis vi havde lavet det i dag, så ville folk bare ikke have syntes, det var i orden. Men fordi at der var et ønske om noget anderledes, så kunne vi komme af med det. Så vores kvalitet og vores måde at gribe tingene an på er blevet væsentligt mere professionelle i dag, end de var dengang. Og det er jo også blevet en rigtig virksomhed med 8 ansatte ud over mig selv. Ikke også? Og hvor mange liter øl brygger I hvert år? Vi brygger 3.000 hektoliter øl om året. Ja, det er mere, end I selv kan drikke i hvert fald. Ja, okay. Og er produktionen ligeligt fordelt hen over året? Nej, vi har nogle i december, januar og februar har vi stille måneder. Så begynder påsken at komme, og folk skal have påskeøl, og så bliver det sommer, og der har vi også meget salg, og vi sælger rigtig meget fadøl. Og så holder vi en uge sommerferie, og så går vi sådan set i gang med juleøl lige umiddelbart derefter. Og det tager relativt lang tid at producere juleøl, og det skal være produceret i god tid. Så helt frem til altså også de der måneder op til jul, der de er også rigtig travle. Og så går vi så tilbage til den døde periode. Måske kan du tage sådan hurtigt gennem årshjulet i bryghus. Du har været lidt inde på det nu her. Ja. Men altså, og har I det samme udvalg hele året? Nej, altså vi har nogle faste øl, som er der hele året rundt. Men Herslev Bryghus ligger jo på landet, og på landet er man meget påvirket af årets rytme. Så vi har nogle øl, som skifter cirka en gang om måneden. Og hvis vi starter fra påske, ikke også, så er det jo, at vi har nogle påskeøl, og vi har ligesom to typer af påskeøl. Vi har den påskeøl, man drikker til maden, og sådan, som er god til både til lam og til smørbrød og sådan, som er sådan en god drikkeøl, maddrikkeøl. Men påsken er også mere, det er jo også en højtid, ikke også? Og når der er højtider, så skal der noget særligt øl til. Så hvordan er en særlig øl til en påskehøjtid? Vi synes jo, den er lys, fordi vi går den lyse tid i mørke, men vi synes også, den skal være stærk, fordi der er noget, der skal fejres. Så den er også stærk. Den skal også passe til det der fede mad, så den er også bitter, og den har noget citrus, og den har også noget sødme. Så det er sådan en meget karakterfuld øl. Så kommer det næste, der sker sådan årstidsmæssigt, eller en af de ting, der sker jo så meget, så kommer der asparges, og så har vi lavet en øl med asparges sammen med Søren Vive fra Lammefjorden. Så det er også ligesom for at sige, nu begynder tingene på at spire, nu begynder vi på at få de her friske grøntsager, de friske ting også jo. Så der har vi lavet den aspargesøl. Nu skal jeg huske dem alle sammen, uden at springe nogen over. Så bliver det maj. Der har vi en majboks, en typisk maltrig øl med masser af smag. Så begynder vi på at også skulle grille. Og så har vi lavet vores vikingøl, som er en sødmefyldt øl med masser af rug i.
og masser af honning i, så det er vores vikingøl, og den passer rigtig godt til det at grille. Så en årstid, som er lidt overset, synes vi, det er jo Sankt Hans, ikke også? Så vi har lavet en midsommerbryg. Og det er en af de øl, som jeg synes er rigtig sjove, fordi vi har tænkt, hvad er det, hvad tænker man, forbinder man midsommer med, ikke også? Og det er jo de her lange, lyse sommeraftener, hvor man er ude, lige til det aldrig bliver mørkt, men til at solen går op igen, ikke også? Så der har vi lavet en hvid, med masser af hvede i, der er birk i, så vi har lavet ekstrakt af birkeblade og birkerakler. Vi har taget et helt træ og puttet i brygget, hvor vi får hvede med og vi får barken med, som giver den karakter og giver den, et touch af peber i ølet også. Ja. Så bliver det høst. Der har vi lavet vores høstbryg, det er sådan en red ale, så en rød øl, og der er hyben i. Så er hyben, kronbladene fra hyben og tørrede hybenskaller i. Og kommer de ja, alle altså råvarerne? Ja, alle de ting, vi putter særligt i, ikke også? De er samlet, samlet lokalt. Ikke også? Honningen i gårdens bryg stammer fra Hesselbjerggården. Ikke også? Birketræet stammer fra Lejre Ådal. Hyben stammer fra der, hvor landet går ned mod fjorden her ude i Herslev, også jo. Og sådan er det hele vejen igennem, at det bliver samlet lokalt, de her særlige ting. Så kommer vores oktoberbok efter høstbryggen. Der går vi vinteren i møde. Vi skal have noget karakterfuldt øl, som kan matche de her simmerretter, de her tunge vinterretter. Så bliver det jul. Og der har vi to juleøl, ligesom vi har to påskebryg. Vi har den øl, som passer rigtig godt til julefrokosten. Den er ikke alt for stærk, fordi man drikker jo alt snapsen, så hvis man også drikker stærk øl, så kan det være, at man bliver for meget. Så det er den er tør, der er nogle appelsinskaller i, så den får smagen af jul. Og så har vi vores anden øl, det er vores stjernebryg. Den er så kraftig til enkelt, og den er sødmefyldt og høj i alkohol, og en øl, man drikker alene, eller drikker uden noget mad til nødvendigvis, men drikker den, når man har spist og ligesom har brug for at sidde og slappe af og drikke en øl to sammen og snakke om noget. Er det en juleøl, eller er det en helårsøl? Det er en juleøl, ja. Okay, ja. Den kan sagtens nydes hele året rundt. Okay, det kan de formentlig alle sammen. Ja, okay. Og det var det, så er vi nået over til så er vi nået året rundt, ikke? Ja. Også så er årshjulet drejet. Ja, okay. Og så bliver jeg nødt til at spørge, hvordan i alverden udvikler man en ny variant? Ja. Og hvem idéudvikler du med? Ja. Ja. Det første det er, at der skal ligesom være en grund til at lave en øl. Der skal ligesom være en årsag. Man kan ikke bare lave en øl, fordi man synes, det er sjovt at lave en øl, fordi der er simpelthen både generelt på markedet er der rigtig mange øl, og vi har også rigtig mange øl. Så der skal være en helt klar grund til at lave en øl. En årstid eller noget, der mangler eller noget, så skal der helt sikkert være en grund til at drikke øl. Og så her på bryghuset, så drikker vi rigtig meget forskellige øl. Så oppe i frokoststuen til frokost, eller når der er mulighed for det, så drikker vi og smager vi på alt muligt forskellige øl. Fordi det med smag er ikke, jeg tror sådan set, at de fleste kan smage lige godt. Altså det man skal gøre, det man skal ligesom sætte nogle ord på det, man smager. Og det gør vi jo så ved at snakke om det øl, vi smager, hvad vi godt kan lide ved den her maltsmag, hvorfor den karakteristiske humlen, hvordan er det gjort, hvad har bryggerens tanker været, hvordan har han afstemt, er den harmonisk og sådan nogle ting. Fordi før man kan snakke om noget og udvikle noget, så er det her sprog skal ligesom på plads. Og så når vi har en årsag til at lave en øl, vi har et fælles sprog omkring øl, så kan vi begynde på at skyde os ind til at sige, okay, den øl, vi gerne vil lave, hvordan skal vi bygge den op? Hvad for en farve skal den have? Hvad for en malt skal den have? Hvordan sætter vi det sammen? Hvad for noget humle skal vi bruge? Hvad for en gærstamme skal vi bruge? Og så stille og roligt får vi sådan snakket os frem til at designe den her øl, vi gerne vil lave.